Ja, jeg viser jer lige her en lille video, hvor jeg bruger den der supplerende opgave til afleveringen som eksempel. Det drejer sig om at lave regression på en lidt anden måde, og måske også en lidt smartere måde, end vi har gjort i timerne. Jeg finder lige opgaven frem. Den står her, det drejer sig om en hane, der drypper med vand ned i en skål, og tabellen den angiver jo så de sammenhørende værdier. Vi har tid i minutter øverst, og vanddybden i centimeter nederst. Det bliver så vores x og vores y-akse. Og så kan vi se hernede, at typen af sammenhængen er jo angivet bare som den her forskrift, men ud efter hvordan, altså alt efter hvordan b og a står, så kan I jo se, at det drejer sig om en potensfunktion. Vi har a oppe i eksponenten og b foran som en faktor. Der skal man så benytte tabellen data til at bestemme a og b, og det lugter langt væk af regression i jeres CAS-program, altså TI Nspire. Så vi hopper lige tilbage til TI Nspire og tilføjer en liste- og regneark-applikation. Så skal vi have puttet vores data ind her, og tiden, den kan vi lige have her. Det var 5, 10, 15 og så videre. Jeg kan ikke huske, hvor langt, men hvis vi nu gør sådan her, så har Frederik var det vist os, at hvis vi lige trækker den her nedad, så går det helt af sig selv, bare man er startet med 5-10, så lurer den, at man mener 15, 20, 25 og så videre. Og så skal vi have vanddybden. Trykker det ind herover, og der tror jeg nok lige, hvis jeg lige formindsker det her, så kan vi godt lure dem herunder. Sådan her, så skal vi have 0,6. Det er altså her 5 og 0,6 hører sammen, og så videre. Husk nu punktum i stedet for komma. Og jeg skulle vist have trukket en tank længere ned før, så vi får 45 her. Sådan der. Så har jeg skrevet data ind, og så vil jeg godt have lavet min potensregression. Før der vil vi jo så have tilføjet et vindue med en diagram og statistik herover. Men i stedet for at gøre det, så kan jeg lave regressionen her i listearket. Og det skal jeg altså gøre herovre ved at vælge statistik og statistiske beregninger. Og under statistiske beregninger kan I se sådan en hel række her forskellige ting, vi kan gøre. Vi kan lave lineær regression, vi kan lave potensregression, eksponentiel regression, som er de tre, I kommer til at arbejde med. Så hvis vi vælger potensregression her, så skal vi lige lade programmet vide x-listen og y-listen. Det bliver så i det her tilfælde tid ved x-listen, og y-listen bliver vanddybden. Det smarte i forhold til det, vi gjorde i timerne tirsdag, det var, at nu gemmer vi automatisk regressionsligningen i F1. Det kan lige vise, hvordan man gør, eller hvad der sker ved. I første omgang har jeg trykket OK, så får vi altså at vide regressionsligningen, hvad det er for en type, og hvad A og B er. Og vi lige mærke i, at A og B er jo byttet om. Vi siger på dansk B gange X i A det. Vi får sådan der anden i R i anden værdi, og den ser jo ret pæn ud, den er jo tæt på 1. Men som sagt er regressionsligningen nu gemt i den, der hedder F1. Så faktisk skal jeg ikke nødvendigvis bruge det her billede herover, så det vil jeg godt lige skifte ud. Og hvis det gjorde vi jo ved at markere den her applikation herover, så går op i filer, op i redigere, sidelayout, og så kan man gøre nogle forskellige ting. Man kan blandt andet slippe applikationen. Så nu er den helt slettet. Hvis vi deler den op igen, så kan vi jo tilføje en ny her. Og der tilføjer jeg i første omgang lige et beregningsvindue. Sådan der. Så hvis jeg nu trykker F1 nu, AX, således, og enter, så får jeg altså min regressionslinje nu her. Det betyder også, at jeg kan jo putte forskellige x-værdier, altså det vil jeg egentlig sige tid, ind i forskriften her, så f af for eksempel 17, det viser sig at give 1,25. I opgaven, hvis vi går tilbage, der bliver jo bedt om, nu har vi jo egentlig svaret på A og B, vi mangler lige at skrive det måske i en noteapplikation, hvad der er foregået og hvordan vi har gjort det. Så får vi vide, at skålens indre er 3 cm høj. Det må jo være skålens herop til indtil
at vandet vil begynde at flyde ud, der er op til 3 cm. Så man skal benytte modellen til at bestemme det tidspunkt, hvor vandet løber ud over kanten. Aha. Jeg går lige tilbage igen. Så vi er altså interesseret i at vide, hvornår er f af x er lige med 3. Før vi lige regner os frem til det, så kan vi lige prøve at se det grafisk. Og hvis jeg lige deler vinduet op en gang her, så kan vi jo tilføje et grafvindue hernede. Tilføje grafer. Hernede der starter den jo f af 2. Det er fordi at vores f af 1 allerede er lavet, kan man sige, den er brugt. Så hvis jeg trykker pil op hernede, så kommer jeg op til f1. Og som I kan se, så er det jo den her op også. Der er lidt flere decimaler på hernede. Det må I selv bestemme, hvor mange I vil være med lige. Men det er jo meget rimeligt med sådan 4 stykker her, er det ikke det? Og der stod jo 9, så den skal lige rundes op. Og så trykker jeg enter. Så kan I se, nu fik jeg grafen ind. Det er jo sådan set jeres regressionsligningsgraf ud fra jeres data herover. Vi har alle 4 kvadranter, første kvadrant, anden kvadrant, tredje kvadrant og fjerde kvadrant. Når det nu er en potensfunktion, så er det jo kun de positive x-værdier, så hvis I højreklikker her og trykker på zoom, så er der faktisk en, der hedder zoom første kvadrant. Hvad jeg gør. Man kan også zoome lidt sådan her ved at hive i akserne. Og I kan jo selv lige lægge og lege lidt med. Der er også en, der hedder zoom data. Så programmets sådan idé om, hvad der er bedst at zoome ind, når man har de data, man nu har. I kan prøve at tage en zoom fit. Og den er typisk god, fordi at så får man en pæn graf. Det kan sige, nu er skalaen jo så lidt forskellige her på x- og y-aksen. Men det, som vi jo egentlig bliver bedt om i opgaven, det er at finde ud af, hvornår bliver vanddybden 3 cm, eller egentlig over 3 cm. Så her et eller andet sted på vores anden akse her, vores vanddybdeakse, der finder vi jo 3. Og det er jo så der, hvor vi skal finde den tilhørende tid. Det kan man gøre ved hjælp af solve-funktionen. Fordi hvis jeg skriver solve f1 af x er lige med 3, x, så skal jeg løse den ligning med hensyn til x. Det her det er egentlig den ligning, det vil sige vores regressionsligning, sætter vi er lige med 3, og så løser vi den med hensyn til x. Det gør computeren for os. Nu trykker jeg enter, så får vi x er lige med 74,43. Det vil sige, efter 74, godt og vel 74 minutter, der er vanddybden steget til 3 cm, og vand begynder det ud over skålen. Yes. Det var forklaringen på at lave regression på en lidt anden måde. Det bliver som sagt måske lidt smartere i og med, at regressionsligningen automatisk bliver gemt som F1, eller hvad man nu vælger den til. Og I skal typisk bruge de her regressionsopgaver, skal I bruge selve forskriften bagefter til at lave nogle videre udregninger. Vi ses i timerne.